Nu har vi hentet køerne. Nu får de lige lov til at spise lidt. Så er det malketid. Kom så. Kom så. Kom piger, kom. Kom så. Kom så. Kom så. Kom. Kom så. Det er altid de samme køer. Lige have en bid mere. Men det er jo som regel problembørnene, man lærer at kende bedst. Kom. Kom piger, kom. Kom så. Der er så mange fluer, så køler den ligesom ned, for at køerne ikke skal blive urolige og sparke og sådan. Så lukker jeg, så der ikke kommer flere køer ind. De er blevet malket så mange gange, så de forbinder de lyde, der er her i malkestallen med, at nu skal de lægge mælken ned. Altså ligesom hvis de hører deres kalv brøde, så lægger de også mælken ned. Det gør kvinder også, hvis deres børn græder eller noget. Hvad så? Hvad så? Jamen, der er en nervøs ko, som sparker. Og hun har ikke rigtig prøvet det før. Men det må også være mærkeligt første gang, altså. Det første mælk, de giver, efter de har kælvet, det man kalder råmælk. Altså ligesom modermælk. Og det er ikke rigtig mælk, så det kan ikke komme med til mejeriet. Så er mælken helt gul. Altså mere gul end normal mælk. Det er fordi det er modermælken. Så vi separerer det fra, og så giver vi det til kalvene i stedet.